Hvordan kom du i gang med at arbejde med kunsten, Anders? Jamen altså, det går rigtig langt tilbage. Jeg har altid tegnet, så siden jeg var lille har jeg tegnet, og så har jeg malet med akvarel og sådan nogle ting. Og så blev jeg uddannet som designer, og så arbejdet med en anden form for kreativitet i rigtig lang tid. Og så med det, der har jeg sådan lavet lidt i fritiden. Ja. Og det har taget til med årene, så har jeg gået meget ud og fundet ting på YouTube om, hvordan man gør ditten og datten. Altså teknikker? Ja, så jeg er fuldstændig selv lært. Men altså det mest frustrerende er, at man gerne vil have udtrykt et eller andet, og så har man ikke redskaberne til det, og så må man gøre noget ved det, ikke? Ja, så det var simpelthen bestemt dig for, at nu skulle det være, og nu vil du bare dygtiggøre dig. Ja. Og så har du sat dig ned og øvet dig ind til du knækkede koden. Ja, eller jeg ved ikke, om jeg knækker koden, men i hvert fald så er jeg på vej til det, regner jeg med, og jeg har stadigvæk masser at lære. Mm. Det ser man jo ikke umiddelbart, når man kigger på dine malerier, at du har masser at lære. Altså det ser ud som om, at du er kommet i mål, fordi det er jo fantastiske malerier, du skaber. Du kalder en del af din proces kalder du for heldige uheld. Ja. Hvad mener du med det? Jamen det er simpelthen bare klodshandsprincippet, altså hvis man lægger timerne i det, og man gør det hver dag, så kommer der et eller andet tidspunkt, hvor man finder på et eller andet, som var utilsigtet, og så tænker okay, så er det virkelig sådan, man gør. Ja. Og der er nogle gange, at for at få huden til at se realistisk ud, er jeg faktisk undermalet med grøn. Ja. Og det kan man så finde ud af, det er der også nogle andre, der har gjort historisk set. Men det er jo ikke sådan intuitivt og så videre. Så der er nogle af de der ting, som man snubler over, og så er der andre ting, man læser sig til og afprøver. Ja. Ja. Skiller du meget til kunstnere, altså datidens store malere, hvordan de arbejdede, hvordan de malede? Ja, fordi altså, jeg kan jo godt lide... Jeg kan godt lide at skildre noget, der er en lille smule uvirkeligt, og så bruge virkeligheden som sådan en virkemiddel. Altså, så realisme er på en eller anden måde vigtig for mig. Altså ikke realisme som genre, men det er at få det til at se livagtigt ud. Ja, naturligt ud. Ja. Hvad giver kunsten dig? Det at male, det at kunne skabe noget og kunne arbejde sig frem og se noget opstå. Hvad giver det dig? Jamen altså, det er jo bare sådan rigtig sjovt forstået på den måde. Jeg skal faktisk lege lidt med det hver dag. Altså jeg synes faktisk, at der mangler noget i dagen, hvis ikke jeg kommer forbi og lave noget med form og farve. Og så sekundært, så er det også sådan noget med, at det er faktisk sjovt, at der er altså et publikum, og at det sådan er hovedparten af det kunst, det er faktisk de mennesker, der kigger på det. Mm-hmm. Altså hvad de selv projekterer ind i billederne. Ja. Og der kan det godt være, at jeg kan have en meget klar intention om, hvad med mit billede, men det er sådan, at folk de har selv deres eget helt unikke, som de propper ind i. Ja, fortællingen, eller hvad de får tilbage fra maleriet. Og dybest set, så er det jo bare noget farvet støv, som er klæbet til et stykke stof. Altså, der er jo ingenting. Nej, basic, så er det jo sådan, det er. Ja. Så det er lidt ligesom, når psykologer, de har lavet Rorschach-test. Altså sådan nogle, du ved, sådan nogle blæk, og så skal folk friassociere. Ja. Det er nogle gange sådan... At det er meget overraskende. Det synes jeg er rigtig spændende at lytte lidt til, hvad folk får ud af mine billeder. Så for dig, så er det faktisk, så har det en stor betydning for dig, at folk selv lægger deres egen fortælling eller historie eller tolkning i dine billeder. Ja, det vil jeg ikke ødelægge. At de må gerne afvige fra det, du egentlig havde tiltænkt. Ja, helt klart. Ja. Altså på et tidspunkt, der lavede jeg et billede af Medusa. Det er jo, altså hvis man har haft overlevelse, så ved man klart, at det er hende med slangerne i hovedet og fra græsk mytologi. Ja. Men hvis ikke du har læst græsk mytologi på noget tidspunkt, så er det jo bare receptionisten, som har haft en dårlig hård dag. Ikke? Ja, lige præcis. Og begge har jo fuldstændig ret. Det er nøjagtigt den samme person, så begge har fanget men på hver deres måde. Ja. Når du starter med et maleri, hvordan kommer du i gang med det? Fordi nu er det jo fuldstændig præcist arbejde. Altså, hvis du laver bare en lille fejl,
så er den jo synlig for den almindelige dansker, kan man sige. Det var noget andet, hvis du var en abstrakt maler, så kunne andre ikke se, hvis der var en streg forkert. Ja. Men her skal det jo være ligeskabet. Ja, det er rigtigt. Jamen, de bliver nøje planlagt. Der er ikke sådan meget improvisering på det. Og også fordi jeg arbejder med en teknik, hvor jeg undermaler, og det er at simpelthen at alle farvelag, de blander optisk. Så det er ikke sådan noget med, at jeg bare lige sådan kan sige, nu flytter jeg det hele 5 cm til venstre med en paletkniv. Sådan fungerer det ikke. Så jo, jeg planlægger dem, og jeg har en idé med dem, inden jeg går i gang. Og du ved helt præcis, at den skal være placeret i højre side, og derovre skal det være, og du skitser op og måler op sikkert også. Og det er alt for flematisk og kirurgisk for mange mennesker, og deres opfattelse af kunst. Men sådan arbejder jeg. Ja. Er du et perfektionistisk menneske? Fordi dine malerier er jo perfektionistiske. Nej, altså måske over tid. Altså, med rente, så er 1% forbedring hver dag. Det er sådan 100% på 3 måneder. Ja. Og det er det, jeg lever efter. Fordi jeg kan godt, fordi ellers så bliver man fuldstændig lamme af, hvad man, altså hvis man har en idé om, hvad det perfekte er, og så skal jeg opnå det hver lige dag, ikke? Men hvis man forbedrer det, man kan, og så akkumulerer det over tid. Ja. Føler du, at du er du god til at udfordre dig selv, når du arbejder? Er du god til at finde på nyt, og til at ligesom skubbe dig selv lidt? Det er så et svært spørgsmål. Der er nogle gange, at jeg faktisk planlægger et billede for at afprøve noget. Ja. Men det er en meget fri association. Nogle gange så laver jeg en serie, og så er det sådan, at jeg har omkranset et emne, og så arbejder jeg sådan set bare sidelæns fra det. Så jeg arbejder på et billede, og så får jeg så automatisk en idé til det næste billede. Okay, så mens du står og arbejder, så dukker der nogle andre tanker op, at man kunne også gøre sådan og sådan, og så lager du ligesom det, så du har en grobund til næste. Jeg tænker på, at dine malerier, det er jo ikke sådan noget, man bare lige laver hen over natten. Altså, der ligger jo rigtig meget arbejde i dem. Er du meget disciplineret med at få arbejdet med maleriet? Ja, det er jo sådan lidt farligt at indrømme, men jeg står op 4:00 om morgenen. Altså, så er man jo galning. Ja. Så du arbejder bedst midnat, kan man sige. Det er der, du har ro og fordybelse og inspirationen til det. Og så er der jo kunstnerstereotypen, det er jo, at det er et modsat ende af døgnet, at det er dem, der går sent i seng og alle sådan nogle ting. Og der er samfundet jo meget dømmende over for den type, hvor dem, der kan stå tidligt op om morgenen, og det forstår jeg ikke, fordi i virkeligheden er det jo den samme arbejdsmængde, der bliver lagt i det. Ja, det er nemlig rigtigt. Det billede, du har hængende der, det er jo ret specielt malet, fordi du får ligesom 3 kvinder i en kvinde. Ja. Hvad er fortællingen om det billede? Ja, altså intentionen var ikke at lave et trehovedet monster, men det var at fange en situation, hvor som vi sikkert alle har været i, at vi aftalt at mødes med en et sted, og så kan vi jo ikke alle sammen være der på samme tid nødvendigvis, vel? Så der går jo altid et eller andet med noget ventetid, og så er det de der følelser, der strømmer igennem en undervejs. Og der tænkte jeg bare på, at det kunne jeg ikke fange andet end på den her måde. At du har en, der er så lidt nysgerrig afvendende fra venstre side, og så en, der er sådan lidt mere forundringsfuld, og måske en, der er på vej til at blive lidt indigneret helt til højre side. Mm. Så det er simpelthen tre sider af kvindens personlighed, du viser i et billede. Og det, jeg synes, der var sjovt, var jo, at ens humør i virkeligheden går igennem alle de der forskellige tangenter, når man står der. Og der er jo, altså man tænker jo også på et tidspunkt, at vedkommende kom noget til i trafikken, eller er han eller hun bare modrigtigt for sent. Mm. Ja. Og det gør jeg måske en dobbelt så glad, når vedkommende så også dukker op. Når man dukker op, ja. Men er det sådan, du normalvis arbejder, at
Altså, du får bare lige en tanke, dukker den bare ud af det blå, eller bliver den hentet et eller andet sted fra, ideen til et kommende maleri? Ja, altså det kan jeg bare dukke op. Og som sagt, så dukker de nogle gange op, mens jeg er i gang med et andet motiv. Ja. Ja. Og så skitser du, eller hvad, for at kunne huske? Ja, så er det simpelthen bare at få det nedfældet på en eller anden måde. Ja, ja. Ligesom hvis folk har en drøm, de gerne vil huske, så er det også bare med at få den skrevet, ikke? Og du har det på samme måde. Ja, inden ideen forsvinder. Ja. Plejer det så at blive, som du gerne vil have det? Altså, hvornår ved du, at du skal stoppe? Fordi at man kan vel også komme til at overdo it, så man nærmest ødelægger det. Ja. Altså det der med begrænsningskunst, er det nemt? Med den her type kunst, så kan man ikke, ved jeg hævet, kan man ikke gøre det for meget. Altså man kan ikke, og det værste er jo egentlig, at jeg kan blive ved med at gå tilbage og finde et eller andet, jeg vil lancere, og så tænker jeg på, okay, det der lys der, det skulle egentlig bøje mere over i blåt og sådan nogle ting. Ja. Så det, på en eller anden måde er det rart at have en eller anden deadline, at nu skal det bare være færdigt. Nu skal det bare være færdigt, og så videre. Fordi ellers så kan man sige, at i princippet, så bliver du aldrig færdig helt med dine billeder. Nej. Du kan altid finde et eller andet, du lige kan rende og justere lidt på, og lave om eller tilføje. Korrekt, ja. Hvorfor er det lige kvinden, du har kastet din kærlighed mest på, som kunstnerisk? Jamen, ja, for det første er jeg jo mand, og der kan folk komme med alle mulige... Det ligger i generne. ja, der kan komme med et eller andet jungiansk eller freudiansk om mænd og deres libido og alt muligt. Men der er noget andet ved det, og det er jo så, at genremæssigt, der beder folk altid om at få at vide, hvem det er, som om det kun kan være portrætter af nogen, man kender. Ja, en eller anden, de kender. Ja. Og det er jo lidt op imod. Så det er mere acceptabelt, når det er en kvinde, så behøver de ikke at vide, om de kender hende, eller der behøver ikke være noget genkendeligt i det på den måde. Nej. Og det er så til den primære årsag til at bevæge mig i det felt. Ja, og så selvfølgelig, fordi kvinden bare er generelt mere interessant end manden, ikke? Er det ikke sådan noget? Jo, det er, altså fra mit synspunkt, jo. Ja. Men jeg tror også, man springer mere til... altså, der er et eller andet ved det, som er sådan et blank canvas til følelsesregister og empati, som man har i kvinden. Og så må I jo altså også, undskyld, jeg siger det, dulje op noget mere. Ja. Ikke? Altså låne nogle fjer og sådan nogle ting, hvorimod hvis det skal gå rigtig højt for en mand, så må han tage en ternet skjorte på og et fint ur, ikke? Jo, ja, det er rigtigt. Så der ligesom kommer en forandring mellem hverdag og fest. Altså du ved, så man ikke bare ser ud, ligesom man altid gør hele tiden. Altid. Hvordan kom du til at arbejde, både at være kunstner i Midtjyllands Kunstcenter, men også kom til at arbejde for Midtjyllands Kunstcenter? Jamen altså, jeg søgte jo om at blive repræsenteret som kunstner her i galleriet. Og så mindede jeg Ole om, at jeg faktisk også har været interesseret i at arbejde her på et tidspunkt med marketing. Ja. Og så det er faktisk sådan, at jeg har landet med begge fødder i det her med kunst. Ja. Og jeg må sige, at det er jo lidt ligesom at være en kat på et fisketorv. Ikke? Fordi så nu er det jo så 100% af min tid, der handler om kunst. Ja, der handler om kunst. Ja. Nu er du ligesom, nu sidder du simpelthen midt i suppegryden, ikke? Jo. Hvad føler du, det har givet dig at få et stort galleri i ryggen? Jamen det betyder alting i virkeligheden. Altså det gør det. Altså det er rigtig, rigtig svært for de fleste at finde repræsentationer, og det skal også være nogen, der har et publikum til det og så videre. Og så er det jo ikke alle kunstnere, som nødvendigvis egner sig til at være gallerikunstnere heller, som egentlig er branddygtige, men som bare ikke kan arbejde inden for det. Nej, for man skal jo også levere. Det er jo ikke bare, at man laver 3 billeder om året jo. Altså, der er jo de der deadlines, som du arbejder godt med, hvor du får at vide, jamen, nu skal vi bruge så mange billeder, og så ved du, okay, nu har jeg så mange måneder til at få noget fra hånden. Ja. Så på den måde kunne jeg forestille mig, at du fungerer rigtig godt med at have et galleri, der ligesom stiller nogle krav til, at nu skal vi bruge sådan og sådan. Ja.
Men også rent med at få det ud, fordi før der udstillede du nogle steder, eller var det sådan mere for... Ja, jeg laver enkelte virksomhedsudstillinger. Ja. Det er egentlig... Jeg har ikke selv været så aktiv på den front, så jeg har været inviteret et par gange. Ja. Men det er sådan set højden af, hvad jeg har haft af udstillingsaktivitet. Ja. Men der har det vel også været, altså som du siger, det er en nødvendighed for dig at male. Du maler, fordi du kan ikke lade være. Nej. Og det gør du vel stadigvæk, selvom du nu har et galleri og en deadline, at du skal indordne dig under. Ja. Så er det jo stadigvæk passionen for at skabe noget, der driver det. Ja, klart. Maleriet, der hænger her bag ved dig. Ja. Hvad kan du fortælle om hende? Jamen, det er jo faktisk noget fra i Italien, altså, men som også bor på scenen i Tivoli, fordi det er jo Colombina eller Colombine, som vi kender det. Mm-hmm. Og det er jo et gammelt drama med Pierrot, som vi kender. Ja. Og Harlekin. Og det sjove er jo altså, at Colombina er faktisk den eneste på scenen, der har situationsfornemmelse og lidt omløb i hovedet. De andre to, de tosser lidt rundt. Ja. Og så den der maske der, den hedder Colombina, og bliver brugt til maskerade i Venedig. I Venedig, ja. Og der tænkte jeg lidt på, at der kan jeg jo egentlig godt arbejde lidt med og gøre den lidt ligesom, at den ikke er virkelig. Altså, den er taget på som sådan en maske og en rolle. Ja. Så det har også noget at gøre med mennesket bag masken. Ja. At man ligesom har noget at skjule sig bag. Ja, en forklædning og et motiv. Ja. Så i flere, eller faktisk i alle dine billeder, så er der jo dobbeltbetydninger. Altså, de er ikke bare, som de ser ud til at være. Nej, det håber jeg også, at man kan se. Altså, der er noget, der har en kort aflæsningstid. Der bruger jeg noget, jeg har lært i mit arbejde som designer før. At man skal have noget, der aflæses og afkodes rigtig hurtigt. Men så håber jeg også, at man finder et par små overraskelser efterfølgende. Sådan en efterbrænder-effekt. Ja, hvor der kommer sådan en aha-oplevelse. Ja. At nej gud, det så jeg ikke før. Og det er nok det, han vil have frem. Ligesom den, der hænger bag ved mig, hvor du fortalte lidt om, at den havde noget at gøre med forgængeligheden. Ja. Hvordan tolker du det ind, eller får du det ind i det? Ja, altså det låner jo bare fra en stolt tradition af hollandske stilleben, hvor at man havde alle de der opstyltede opstillinger af frugter og kranier og alt muligt, der skulle minde en om, at nu skulle man nyde livet, mens man havde det, fordi at om lidt kunne det være borte. Ja. Og der er et eller andet over det der med noget, der sådan, er der det ene øjeblik, og ikke er der det andet. Og det tror jeg faktisk stadigvæk er relevant at blive mindet om. Ja. Du sagde, da vi snakkede om, hvordan du arbejder med maleriet, at du også har begyndt at bruge, levende modeller. At der ligesom er personer foran dig, du får skitseret ned, du får taget fotoer og sådan noget. Bruger blandt andet også din egen hustru, Helene, til at stå model. Ja, det er et stort tabu blandt kunstnere at arbejde fra fotoreferencer, fordi så er det jo sådan lidt snyd, og hvad ved jeg. Omvendt så er der ikke nogen, der har råd til at have en stående i flere timer og stå model over for en. Så mange, som arbejder figurativt, de arbejder med en kombination af at arbejde med foto. Ja. Og så en gang imellem at hælde en person ind og se på. Ja, men det har vel også noget at gøre med, at du får en helt anden... tredimensionelle, ikke? Ja. Det forsvinder jo ved et foto. Ja. Så du har jo noget mere at arbejde med, det er klart. Hvis det er en levende model. Ja. Ja. Og kan også få den positur, du nu gerne vil have ved at sige, stå lige sådan, eller gør lige sådan, eller der har du bevægelsen. Ja. Ja. Hvis jeg nu møder dig igen om 10 år, hvad maler du så stadigvæk, tror du? Ja. Ja. Det regner du med, det er noget, der er kommet for at blive? Ja. Ja. Det lyder godt. Det vil vi i hvert fald glæde os til. Og du skal have tusind tak for din tid, og for at du havde lyst til at fortælle om dit liv med kunsten. Selv tak.